Drive 360 kommer på din arbejdsplads og laver det her koncept. Og det er unikt. Mit navn er Mads. Min motivation for at deltage i Drive 360, det har også været at skabe den sammenhængskraft og møde nogle mennesker på en anden måde, end vi gør til daglig. Jeg bruger cirka 12 timer om ugen på sport, så mine forventninger til Drive 360 var egentlig ikke så store, i hvert fald ikke på det, skal vi sige, det fysiske plan. Men der blev jeg meget overrasket. Det har været virkelig, virkelig godt, og det har været en rigtig stor fornøjelse at være med til de her pulsøvelser. Så når man snakker om, hvordan Drive 360 samler hjerter, så er det faktisk en helt anden niveau, vi ligger på, når vi træner her, end hvis jeg bare laver en 45 minutters styrketræning inde i kælderen. Jeg kan simpelthen mærke, at min generelle form bliver bedre, fordi jeg får pulsen så meget op i de her sessioner bare en gang om ugen. Det er jo et super koncept, fordi at du tager en halv time ud, det er faktisk et socialt arrangement, du får folk op af stolen, men det skaber altså også den der sociale sammenhængskraft. Så sådan en morgen her, hej, er du også klar? Så går folk rundt, er du også klar? Ej, glæder du dig jo også? Så skal vi over, man kan ligesom mærke, det summer, og så kan du også mærke det bagefter. Og man skal jo ikke lægge skjul på, at når man får den her lille gadget på, jeg kan godt lide den nudging, man får. Drive 360, de går personligt ind i det, og du får en personlig meddelelse.